efter mig kød og tørt. Jeg kan lige pointere, det var jeg ikke. Nå, det var egentlig ikke det, vi er her for. Nu skal jeg høre en gang. Hej, hallo. What is up? Jeg har hørt, at alle store, succesfulde streamere, de gør det her, så nu vil jeg også gøre det. Men jeg har hørt, at man går live på Twitch og uploader en video. Nej, omvendt. Man går, uploader en video på YouTube, går live på Twitch, og så succes in life and shit, ikke? Så det vil jeg også prøve nu. Bare fordi jeg vil være ligesom alle de andre. Jeg er ved at blive mainstream, det er også en ny ting. Så I behøver ikke engang gå ind på streamen for at se det. Men hvis I har lyst til det, så er der ikke nogen hidden message. Der er ikke noget, I skal vide, hvis I kommer ind på streamen eller noget som helst. Vi sidder bare og spiller noget Fortnite og hygger os. Hvis der er nogen, der har lyst til at sige hej, så kan I se det i chatten her til højre eller venstre. Afhængig af hvilken vinkel I ser det herfra. Det kan godt være, at I har sådan en gennemsigtig skærm. Man ved aldrig. On that note, jeg er live på Twitch, hvis I har lyst til at kigge med. Så er der noget kedeligt Fortnite i noget sæson 4. Jeg ved ikke, hvorfor folk de er så hyped over det. Det er bare et reset af alting. Altså, you know. On that note, live Twitch, hej. Jeg venter lige på, folk de siger hej i chatten. Vi drikker også kaffe. Jeg har 2 kopper mere tilbage. Der var nogen, der skrev hej. Så hvis I også gerne vil komme ind og sige hej, link et eller andet sted. Yes.